Hvad du står og laver? Jeg stryger dig. Kan du da se? Er det julestrygning? Kan man sgu da godt kalde det. Kender du den om tændstikken? Nej. Så stryger vi den. Stryger du stadigvæk? Ja. Der er jo masser, hvis du da se. Alle dine skjorte. Jeg tænkte på, hvorfor venter du ikke til mellem jul og nytår? Så kunne det blive til en nytårsstryger. Er der flere af de der gode jyske vittigheder? Hvis jeg nu går og laver noget kaffe, kan du så fortælle mig en ting? Ja. Da du boede ude på landet? Ja. Var du da landstryger? Nej. Nogle stryger, andre brygger. Glædelig jul.